Kan bilen starte? Nej. Nu holder jeg her på Nettos parkeringsplads, fordi at Suzuki-missen, den siger noget meget mærkeligt. Så det må vi hellere få gjort noget ved. Hvordan kan vi gøre det? Jeg bliver nok nødt til at ringe efter min lillebror, og så i hvert fald lige se, om vi kan tvinge den i gang. Kan vi tvinge den i gang, så kan vi komme hjem, og så har jeg noget helt andet, vi skal. Nu er min lillebror kommet med hans lille fine BMW der, og så sætter vi starterkablet over på hans. Og så håber vi, at vi kan sådan booste den med hans batteri oveni. Han har også købt et helt nyt batteri til mig, men vi kan stadigvæk ikke få den i gang. Så nu hammer vi den igen. Vi håber på, at min lillebror han får levet svinet. Min lillebror han fik gang i den igen. Totalt fedt af ham. Det der så bare er lige nu, det er, at det er en fucking lortebil. Så lige snart den slukker, så kan vi ikke starte den op igen. Så fik vi den smidt her af ude på værkstedet. Og yep, vi bliver nødt til at komme i gang. Hvad skal jeg sige? Ja, jeg skal nok have noget andet tøj på. Så har jeg lige fået klædt om. Og ja, vi skal i gang med at male den der bil der. Så lad os lige få tapet den ind. Og ja, så lad os begynde på det. Så må vi se, hvor god jeg er til at male. Det har vi allerede prøvet en gang før, det der med at skulle male ihjel, men så prøver vi igen! Nu er vi færdige med at male. Hold up! Wait a minute! Something ain't right! Man lærer hver dag. Jeg har lige lært at husk at gøre det ved hele ruden. Dæk hele ruden af. Efter noget tid, så fik jeg lige ruden gjort ren igen. Og tada! Nu er hjelmen helt blå og klar til at skrive på. Lyserne er kommet på, og nu kommer min hund. Hej, Lulle. Hej, hej, hej. Ja, okay, hej. Det er bare at køre ud af en af indkørslen. Det lyder som en vandpip. Og så kan man høre heroverfra. Ej. Så sådan her ser den ud lige nu. Det bliver sådan, at vi laver en stream. Så kommer dit navn til at kunne stå på køleren for 15 kroner. Så jeg kører rundt med jeres navn på. Og ja, det er jo egentlig ikke meget mere besværligt. Når vi har fået fyldt kølerhjelmen ud, som jeg ikke tænker, vi kommer til lige nu, så går vi bare i gang med resten af bilen. Men det pengene, de skal gå til, det er for eksempel... Ja, det er plastik. Det er noget møg. Det er ikke så godt. Og den dyreste del, det er det her. At vi har en motor her, der ikke har det sindssygt godt. Jeg har lige fået skiftet batteriet, så jeg burde kunne starte bilen nu. Og det er jo fremskridt. Det er kæmpe fremskridt. Nu prøver vi. Det store problem er, at motoren den hopper og danser som en sindssyg. Så min udstødning oser af bøh til. Og udstødningen hopper og danser også som en sindssyg. Vinduet... Nej. Nå. Så jeg kommer til at lave en livestream, hvor det kommer til at koste 15 kroner, og så får du dit navn på bilen her. For 15 kroner har du din helt egen plads på min bil. Når Alexander og jeg vi kommer til at holde en livestream, så er det 15 kroner, så skriver vi dig på bilen. Det bliver godt at få den her bil fikset, det bliver også rigtig fedt. Og bare det skulle få jer seere med på bilen. Så ja, tusind tak fordi I har set med. Jeg skal nok holde jer updated på, hvornår at vi holder vores livestream. Glæd jer alle sammen. Vi ses derude. Hej!